inden landgangen åbnede her i sidste uge, der var man jo blevet færdig med fra kommunens side at lave en promenade her langs med grænsen mellem by og havn. Og det er jo lige præcis grænsen mellem by og havn, vi har her. Og der er der jo mange mennesker, der over tid har, hvad skal vi sige, anket lidt over, at der ikke var en bedre gåmulighed, kan man sige, langs den her grænse. For det var kun en enkelt række fliser, og det var ikke noget, folk de brugte. Nu er der lavet den her brede, fine promenade med bænke og nogle udkigsposter. Så vi kan se, nu bor jeg så lige i området, så jeg kan jo se, at der er rigtig mange mennesker, der bruger det i dag. Hvor man sådan kunne bruge det billede, at før tiden, der vendte havnen og byen ryggen til hinanden, så er der faktisk lukket op nu, så man kigger på hinanden. Og det synes jeg faktisk er rigtig godt, fordi det er jo en væsentlig del af Esbjergs DNA, det samspil, der er mellem by og havn.